Hvad er god kunst? Kunst, der kan mærkes. Og hvordan kan man mærke kunst, og hvad kan man bruge den til? I dag taler jeg med Signe om kunst, betydninger, om tid, om liv, om relevans, om her og nu, og hvordan hun er mærket af kunsten. Kan du huske første gang, du ligesom kunne mærke, at kunsten kunne noget særligt for dig? Jeg kan huske, at jeg var på Rodin-museet i Paris, og var meget betaget af mange af de værker, der var der. Og så så jeg også den franske rokokomaler Antoine Watteau's Chille, som også gjorde stort indtryk. Så det er altså de to, der lige dukker op, når du spørger. Hvad er det særlige ved det her værk, som du har peget på? Det er et interessant værk, fordi det ligner en hverdagsscene. Og alligevel så foregår der en masse subtile ting. Der er nogle ting, der bliver afsløret for os, og nogle ting, der bliver dækket til. Og så er der også noget, der mangler. Og nysgerrig, det er vi jo. Så i dag kigger vi på et maleri, der har særlig betydning for Signe. Hvad forestiller det? Ja, ved første øjekast, der forestiller det det man kalder en hverdagsscene. En kvinde, der måske lige har været i bad, og nu står hun og er ved at klæde sig på og sætter sit hår. Nu siger du ved første øjekast. Jeg fornemmer, at der er også et andet øjekast. Hvad er det? Det er, hvis man så ser lidt nærmere på de omstændigheder, billedet er blevet til under, så finder man ud af, at det er fra en såkaldt modelseance på Kunstakademiet, hvor Eggersberg, som har malet det, han var professor på akademiet, og han havde de her seancer, hvor han stod med sine elever, og de malede den samme model fra forskellige vinkler. I udgangspunktet er det det, man kalder et modelstudie. Nu siger du professor Eggersberg. Han er jo en, som får en særlig betydning. Hvad er det, han ligesom sender videre til sine elever? Blandt andet det her med modelstudierne er faktisk noget, han får indført på akademiet. I 1833 bliver det muligt for første gang at male efter kvindelige modeller. Det var noget, han havde lært i. Han var i Paris fra 1810 til 1813, hvor han studerede hos den store franske nyklassicist Jacques-Louis David. Og der arbejdede han på samme måde foran levende modeller. Så det var noget, han tog med sig hjem og introducerede på akademiet. Det her billede er også et rigtig godt eksempel på hans for eksempel forankring i nyklassicismen og de ting, han fik med sig hjem fra Paris. Det her med, at han også idealiserer sine motiver. Så der er hele tiden, kan man sige, sådan en, altså det kan man sige, er måske forankret i et naturstudie, men det harmoniseres også, eller idealiseres også i det endelige værk. Det var Eggersbergs fortjeneste, at man kom til at male efter kvindelige modeller. Ja, men indtil da, der kunne man male nøgne, mandlige modeller. Ja, og det har selvfølgelig også haft noget at gøre med, hvad skal man sige, de moralske standarder på tiden, at det var ikke passende for sådan en, det var jo mænd, der gik på akademiet på det her tidspunkt, det var ikke passende at stå der på rad og række og male efter nøgne kvinder. Nej, det er først langt senere, at det bliver tilladt for kvinder at komme på akademiet. Ja, at komme på akademiet, der er vi først helt oppe i den anden ende af 1800-tallet, for det begynder at være et tema, at de skal have lov også. Hvad er din yndlingsdetalje ved billedet? Det er kvindens øreringe. Eggersberg har gjort meget ud af at male dem i den rygvendte version af kvinden, men de er væk inde i spejlet. Hvad er det i virkeligheden, vi ser på? Hvad er det for en virkelighed, der møder os i maleriet og i spejlet? Har man nogen idé om, hvorfor at øret er blevet så stort? Nej, men det kan jo, man kunne forestille sig, at Eggersberg ironiserer lidt over, eller gør opmærksom på, at det er en idealiseret kvindetorso, vi står overfor, når han vælger at male øret så markant anderledes. Mm. Hvordan blev det her maleri modtaget i samtiden? Det var ikke et maleri, som var tænkt til udstilling, i og med, at det var et modelstudie. Det er lidt atypisk, i og med, at han har på en eller anden måde, han har bearbejdet det, så det ligner et færdigt motiv for os i dag. Men det ville faktisk, hvis han havde udstillet det, have været et ret dristigt motiv.
Men det blev faktisk købt i 1843 af Christine Stampe, som var billedhuggeren Bertel Thorvaldsens meget nære veninde. Og vi ved fra Eckersbergs dagbog, at de var på besøg i hans atelier, og hun erhvervede. Og man kan jo godt se, når man ser på den her fantastiske skulpturelle kvindekrop, hvordan en som Christine Stampe, der var tæt på Thorvaldsen, har kunnet se nogle kvaliteter i det. Vi er jo en anden tid. Hvis sådan et værk stadig kunne provokere? Jeg tror ikke, altså i og med, det har jo netop også noget at gøre med den beskæring, han har arbejdet med der. Det afslører jo ikke, i virkeligheden ikke så meget. Det er jo ikke, der er jo ikke tale om et pornografisk motiv. Så på den måde, så balancerer han lige på grænsen. Se, det var bare et værk, men med mange fortællinger. Og det er jo det, der er med til at gøre kunst interessant. Der er altid flere betydninger. Så ja, jeg kommer tilbage.